Pas. Ja. Tænke. Jamen, Det ved jeg ikke. Studo? Er det en forkortelse? Studo. Det er et meget filosofisk spørgsmål. Jamen jeg sidder og tænker på forkortelse. Hvordan forkorter du det? Stud et eller andet. Stud, det er noget med kvæg. Tager du pis på mig? Nej, det kan jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvilket? Studo. Det har jeg faktisk slet ikke hørt før. Nej, dog. Ja. Vi tænker ikke. Jo, men du har en... Jeg tror, det er noget med franske nudler, bare med S foran. Det ved jeg ikke. Jeg er helt blank. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Kender du det? Ja. Umiddelbart tænker jeg studieuddannelse, men det lyder mærkeligt. Studo? Det lyder som noget studenterråd. Det lyder som noget med studenterudvalg. Men hvad meningen er, det ved jeg. Jeg tror ikke, der er nogen